Hej folkens, og velkommen til. Som sagt, jeg siger i alle videoer, det er længe siden jeg lavede en video, men i dag der skal vi spille Would You Rather, eller også kendt som Hvad vil du helst? Og vi starter bare ud med den første, som hedder det her. Vil du helst have tyggegummi fast i håret, eller nogens hår fast i dit tyggegummi? Og der tror jeg faktisk helst, at jeg vil have andres hår fast i mit tyggegummi, fordi det kan jo bare spille ud, så kan jeg tage et nyt, i stedet for at jeg skal til at fucking klippe noget hår af, eller I ved hvad jeg mener. What? Der er jo åbenbart flere, der vil have tyggegummi fast i håret, end andres hår fast i tyggegummi. Vil du helst altid have dårlig ånde, eller helst altid have stinkende hænder? Jeg tror jeg helst, at vil have stinkende hænder, fordi jeg ved selv, hvordan det er, sådan, når man snakker med folk, der har en fucking dårlig ånde, og det synes jeg er fucking klamt. Så hellere, at det er hænderne, der stinker, end at det er ånden, der stinker. Og vi siger hænder. Vi er med på moden, kan man sige. Så er der, og jeg helst vil se begge Human Centipede movies, og hvis der er nogen, der ikke har set den, så handler det om sådan en forsker, som syr mennesker sammen til at lave et stort tusindben. Eller se 20 Girls One Cup. Så tror jeg vil se Human Centipede, fordi at jeg har sådan set den før, så jeg ved lidt, hvad der sker. Og 20 Girls One Cup, den har jeg hørt skulle være meget klar. Ja. Og jeg helst vil være grim og rig, eller jeg vil være attraktiv og fattig. Der tror jeg faktisk, jeg vil leve med, at jeg var grim og rig. Fordi at, altså, det er bare fedt at have penge, tror jeg. Det tror jeg simpelthen, det er. Og det tror jeg, fordi jeg har det ikke selv. Så. Det næste hedder, om jeg vil helst have en behåret tunge, eller om jeg helst vil have en behåret håndflade. Og det ved jeg ikke, fordi det er lidt klamt med tungen, kan man sige. Og håndflade, det går ret dejligt lige at gøre sådan noget. Så kan man lige nusse sig selv med det. Men det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg tager en håndflade i den her. Og vi siger 93% vil jeg helst have en behåret håndflade. Og den anden var heroppe, det var... Nå, okay. Og den sidste, vi lige tager i den her omgang, det bliver, om man helst vil have følelsen af, at man nyser altid, eller om man altid skal bøvse. Det ved jeg sgu ikke. Det er fucking behageligt, når man lige gør den der... Men det er også det der... Fordi så føler man, som om man skal brække sig samtidig nogle gange. Jeg tror, jeg vil gå med, at man nyser. Ja. Men i hvert fald tusind tak, fordi du så med. Jeg håber, du kunne lide videoen. Det er lidt længe siden, jeg har lavet en video. Nu tager jeg til Rom her på lørdag, så jeg har ikke så meget tid til at lave videoer. Der kommer også en Rom-video derfra. Men I kan i hvert fald se mine sociale medier, de burde være herovre. Og så er der den sidste video, der er her, omkring noget hate. Og hvis nu har jeg tænkt jer at læse lidt om bomuld, så kan I også gå ind på den video, for der er så en fin kommentar omkring det. Ja, det var egentlig det. Og så kan I trykke på den her lille hurtige en, hvis I nu vil hurtigere på min kanal. Og så tusind tak for det med. Håber I kan lide videoen.